Så har vi en ekstra lille detalje omkring MobilePay, som jeg også lovede jer at fortælle jer om. Det var, at hvis vi havde eksisterende opkrævningssystemer, som blev anvendt, for eksempel betalingsservice med fikkort, de linjer, vi har i vores opkrævningsklage, hvis vi ønsker, at kunderne de skal skifte til MobilePay, så har vi mulighed for i vores handlinger at så sige, jamen, funktioner, jeg vil gerne skifte til MobilePay. Og det vil vi gerne for en aktuel linje. Vi har nu skiftet til MobilePay Subscription, som er den default-aftale, vi har sat, eller sagt, den skulle være. Og igen, det er ikke noget krav, at der skal være aftaler oprettet på, før man klikker på knappen. Det opretter den simpelthen automatisk, i det man klikker på knappen. Og nu er linjen klar til at blive sendt til MobilePay, eller ikke til MobilePay, til kunden, så de kan forsøge at tilmelde sig via MobilePay Subscription i stedet for. Hvis kunden vælger at acceptere MobilePay Subscription, så har vi en funktionalitet, der automatisk kan opdatere debit- og betalingsformskode, sådan at der fremadrettet vil blive anvendt MobilePay som den default opkrævningsmetode til den her debitor, der nu er skiftet. Hvis kunden vælger at sige, at vi ignorerer den her, og nu vil jeg gerne skifte tilbage til selve betalingsservice, jamen så har vi også en knap, der kan gøre det. Og det vil sige, at den skifter direkte linjen i selve opkrævningskladen til det tidligere system, og man kan afsende den på den gamle metode. Og igen, de automatiserede jobkører, de virker også, når det er, at man skifter til MobilePay, dog kun på dem, som bliver MobilePay, så de kan afsendes